Ja, det er Negash. Jeg sidder her på Køge Gymnasium og har lige optrådt til en crazy gymnasiefest. Køge Gymnasium giver mig gas, mand. Køge Gymnasium giver mig rigtig meget gas. Jeg synes, alle andre skulle komme herud. Er du klar til i aften, Bu? Nej. Bliver det godt? Jockey! Det bliver godt. Det bliver rigtig godt. Det her er Køge Gymnasium. Gangnam Star. Gangnam Star. Gangnam Star. Morseton. Den er på mig. Peace.